Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny her, så velkommen til den her kanal. Så hvis I ikke kender mig i forvejen, så hedder jeg Anders. Jeg har en kodetrøje på i dag, og jeg har et maleri af mig selv lige bagved mig, så hej. Tidligere på min Instagram i dag, der spurgte jeg, om I ikke kunne tænke at sende mig nogle fordomme omkring mig. Fordi jeg tænker, folk har nogle fordomme om mig, som jeg gerne vil vide. Så kan jeg også lige forklare mig ud af dem, hvis det er nogle fordomme, som slet ikke passer. Jeg har i hvert fald en dejlig kodetrøje på i dag fra Shein. Jeg har bestilt lidt mere derfra. Det kom jeg lige til her forleden. Jeg vil også gerne lige starte med at sige, at fordom er en virkelig dårlig ting at gøre mod mennesker. Selvfølgelig har man altid lidt fordomme omkring andre mennesker, men man skal være med at judge a book by its cover, fordi det er forkert at gøre. Og judge et andet menneske, når man ikke kender den godt nok. Men selvfølgelig, når jeg er en offentlig person, og jeg har nogle følgere, og jeg har nogle mennesker, som følger med i mit liv, så er der selvfølgelig også en masse fordomme omkring mig, og hvordan jeg lever mit liv, og hvordan jeg er. Lad os bare gå i gang med det samme. Jeg vil ikke have, at den her video, den skal blive alt for lang. Der er en, der har skrevet her, du kan godt lide dig selv og dit udseende. Og det passer. Jeg kan virkelig godt lide mig selv, og jeg kan også godt lide, hvordan jeg ser ud. Jeg er ikke ked af det over noget, ud over min næse, ud over min numse. Som jeg også så i min seneste video, så har jeg altså en billedvæg af mig selv lige herhenne. Så jeg elsker mig selv, og jeg har også et maleri af mig selv lige her. Så ja, det passer, jeg kan godt lide mig selv. Så er der en, der har skrevet her, narcissist, og jeg ved ikke 100% hvad narcissist det faktisk betyder. Vi googler, fordi Google er vennen til alt. Sådan genkender du en narcissist. Lad os lige læse lidt om den. Okay. Har et overdrevet behov for opmærksomhed. Det har jeg overhovedet ikke. Kan have brug for beundring. Det føler vi alle sammen lidt her. Kan være et offer. Overhovedet ikke. Har brug for, at man beskæftiger sig med ham hende. Ja, jeg elsker, jeg er mega social menneske, så jeg elsker at være sammen med andre mennesker. Kan ikke være alene, fungerer ikke, når han hun har overlevet. Jeg er slet ikke særlig true. Jeg elsker faktisk at være lidt for mig selv også nogle gange. Jeg elsker at være i mit eget lille zen og mit eget lille mood. Jeg elsker også at gå lange ture med mig selv, så det passer heller ikke. Egoistisk med et grandiost selvbillede. Det, jeg ved ikke, hvad man kan tolke det. Jeg har en væg af mig selv. Føler sig mere værd end andre, er berettet til særbehandling. Stop. Det føler jeg i hvert fald slet ikke selv, og jeg er virkelig sådan care omkring mine medmennesker. Nogle så glemmer jeg faktisk mig selv. Jeg har virkelig været dårlig til at passe på mig selv og tænke indad og sådan tænke, hvordan har jeg det egentlig? De har altså været så sindssygt god til altid at sætte mine behov væk i forhold til mine venners behov for, ligesom, at de skal have det bedre. Det her med narcissist passer overhovedet ikke. Det mener jeg i hvert fald ikke selv. Så er der en, der har skrevet her, jeg er arrogant, og jeg kan godt se det udefra. Vil jeg også gerne lige være ærlig og sige. Jeg kan godt se det udefra, at man er nok ser lidt arrogant ud, fordi jeg har et lidt vildt udseende, og jeg har lidt vildt tøj, og går med store jakker, går med sådan vild print, går i solbriller og sådan lidt forskelligt. Så hvis I fx møder mig ude på gaden, når jeg kommer og går ind med mine høretelefoner, solbriller, går meget hurtigt, for det gør jeg bare. Jeg er en type, der går utrolig hurtigt, og jeg kan godt lide at gå med sådan livet, så kommer man på, den sang, jeg hører til, selvfølgelig. Hvis det virkelig er en god Nicki Minaj-sang, så ser jeg lidt arrogant ud, måske. Og hvis det også er en virkelig god Katy Perry-sang, måske også lidt arrogant. Men som personlighedsmæssigt er jeg overhovedet ikke arrogant, føler jeg i hvert fald selv, og det har jeg heller ikke fået fra andre mennesker af. Spændende, spændende. Jeg har faktisk fået det at vide et par gange før. Det skriver Christian, også en af mine gode venner fra DR. Han skriver, at spiser meget McDonald's, og det er rigtigt. Når jeg er på McDonald's, så bestiller jeg ret meget. Man kan ikke se det på min krop. I hvert fald, jeg spiser meget McDonald's, fordi jeg elsker Mac'en. Altså sådan en god chicken salsa cheese og chili cheese tops går simpelthen godt hånd i hånd. Hvem siger ikke nej til sådan et lækkert måltid? I hvert fald ikke mig. Christian har også skrevet bange for bamser og bange for fiskesnøre i kæder. Og ja, lille promo her. På lørdag, der kommer Mortens fængselsvideo ud, hvor vi også har spøgelsesjagt om natten. Jeg vil linke den ned i beskrivelsesboksen lige så snart jeg kan, og lige så snart den er ude, så hop ind og se den med det samme. Fordi at den er sygt grineren. I skal i hvert fald bare glæde jer sindssygt meget. Jeg synes selv, den var mega sjov at filme. Jeg var selvfølgelig mega scared for nogle forskellige ting. Det skal I se i videoen for at vide, hvor uhyggeligt det her det faktisk var. Du er ligeglad med, hvad andre synes om dig, og det er rigtigt, og det synes jeg faktisk alle egentlig skal have det sådan. Jeg synes ikke, man skal bruge sin energi på at tænke over, hvad andre folk de skal synes om en. På nogle punkter synes jeg da, hvor jeg sådan, nogle gange har jeg det også, hvor jeg er, åh nej, hvad tænker den her person om mig, men det er ikke noget, som jeg sætter mega meget sådan i høj prioritet, eller hvad man siger. Så er der en, der har skrevet her, at dig og Morten holder jeres forhold hemmeligt, og det gør mig og Morten ikke. Mig og Morten, vi er stadigvæk kærester, det har jeg også svaret på min Q&A. Mig og Morten, vi har ingenting. Mig og Morten, vi er bare sendt til gode venner og rigtig gode samarbejdspartnere, hvis man kan sige på den måde. Vi filmer en masse videoer sammen, og I skal glæde jer også til fremtiden. Mig og Morten, vi har en masse videoer klar til jer, som vi skal have filmet, og som snart kommer ud. Jeg kan godt se udefra, at når vi lægger så meget på story af hinanden, og vi er så meget sammen, vi tager på hotel og sådan noget forskelligt, at udefra kan du måske godt se lidt kæresteagtigt ud, men det er altså overhovedet ikke sådan her, det er. Vi er bare sindssygt gode venner og sindssygt gode makkere.
Er du udadgående og en virkelig sød person? Det vil jeg jo selv mene, og det har jeg også fået at vide af mine venner. Jeg er meget åben. Jeg er en åben bog. Jeg forklarer rigtig mange forskellige ting til forskellige mennesker. Og jeg kan godt lide at snakke ud om mig. Og jeg er også sindssygt god til at lytte til andre, synes jeg i hvert fald selv. Så er der også en, der har skrevet her, at du er en leder i en venneflok. Og det passer måske også ret godt. Jeg elsker, når ting går min vej. Forstår? Altså, det lyder så... Igen, nu kommer jeg tilbage til den narcissistiske ting, men det er noget, jeg skal arbejde på mig selv i hvert fald. Jeg er så dårlig til at lytte til andres ting, som de kommer ind med, når jeg ved, at mit eget input er bedre end deres. Og det lyder... Ej, det lyder så nederen. Det er ikke så godt. Jeg kan bare gå lige til initiativ, og jeg kan godt lide at stå forrest i flokken. Selvfølgelig hører jeg også efter de andre meninger, men jeg vil stadig inderst inden, tror jeg også lidt være sådan... Men min idé er jo bedre. Så det er jo fucking fedt. Woo! At du ikke har så mange penge. Og jeg vil sige ja og nej. Jeg vil sige ja. Altså, at jeg ikke har så mange penge, fordi at jeg er på elevløn. Og så meget tjener jeg heller ikke på de her YouTube-videoer her, som folk måske lige går og tror. Men jeg føler selv, at jeg prioriterer mine penge ret godt. Nogle gange lidt for meget tøj, nogle gange lidt for meget makeup. Og jeg ikke har så mange penge, altså jeg kan godt leve en hel måned uden at stadig have plus på kontoen, når jeg går ud af måneden. Så det, jeg har ikke et kæmpe problem med penge. Det havde jeg før i tiden, hvor jeg var på deltidsløn. Men nu er jeg på elevløn, hvor jeg får sådan en decent amount of money. Så det er okay. Det kører, og jeg overlever, og jeg lever endnu. Jeg får mad, jeg spiser, jeg hygger mig. Så er der en, der har skrevet her, du tror, du er kendt. Den her tror jeg, der er rigtig mange, som faktisk har en fordom omkring mig. Fordi at jeg udadtil virker jeg til, at jeg selv tror, jeg er mega kendt. Fordi at jeg har nogle, måske kommer det fra, at jeg har nogle venner, som er kendte. Men jeg tror ikke, jeg er kendt. Jeg tror bare, udefra kan det godt ligne, at jeg tror, jeg er kendt, fordi at jeg har styr på mit pis. Altså, der er der nogle tidspunkter, hvor jeg sådan tænker, okay, det er fandme nice, du gør det her, Anders. Fuck, du er sej og sådan lidt forskelligt. Men det er ikke fordi, at jeg tænker, ej, Anders, nu er du bare kendt, og du er bare den største i hele Danmark, og du kan bare det hele nu, og der er ikke nogen, der behøver at servicere, eller der er ikke nogen, der behøver at snakke til dig mere, fordi du bare ikke er kendt. Sådan har jeg det overhovedet ikke. Jeg er selv meget nede på jorden, og jeg er bare Anders Theodor, og jeg hygger mig bare med det her, og jeg har bare nogle muligheder, som andre mennesker måske ikke lige har, så derfor skal det godt udefra ligne lidt, at jeg virker kendt. Jeg ved godt, at jeg er bekendt, men jeg er ikke kendt. Jeg er bekendt, fordi at jeg har mennesker og følgere, som kommer til mig på gaden, og kommer til mig i offentligheden, og får taget billeder, eller hvad de end har lyst til at spørge mig om, og det er I meget velkommen til. Kom endelig hen til mig, jeg vil rigtig gerne få taget et billede eller snak eller det ene eller andet. Selvfølgelig bare husk med at afsende den her tid, fordi det er ikke så godt i den her tid at stå for tæt på hinanden. Det eneste jeg har tænkt på, det er, at han ser høj ud. Jeg er også høj, og det er der virkelig blevet, jeg føler virkelig, at her på det sidste er det blevet en ting, at jeg nu er meget høj. Der er mange, der har set Mortens hypnosevideo, hvor at de ser os gå sammen sådan ved siden af hinanden, og Morten han er meget lille, og jeg er meget høj, så det ser ret voldsomt ud. Jeg er i hvert fald 1,98, og Morten han er omkring 1,70, 1,72, 1,70, ved jeg i hvert fald. Du kan godt lide ost, er en af folks fordomme, og jeg elsker ost. Ej, ikke alt ost. Jeg kan godt lide mild ost. Emmentaler. Mild ost, sådan fra Klovborg. Sådan hvidløgsost. Lækkert, lækkert, lækkert. Men alt hvad der står mellemlagret, ekstra mellemlagret. Bare, jeg tror bare det er sådan lugten af den der sådan sure ost, jeg ikke kan fordrage i mit liv. Ost, kan lide ost, jeg elsker ost. Altså ostehaps, mit liv for evigt. De der cheese dippers, som man fik der med mig lille, fantastiske. Mild ost på brød. Amazing. Okay, så jeg håber virkelig, at I fik nok, og jeg håber virkelig, at jeg fik forklaret mig gennem nogle af mine fordomme og nogle af jeres fordomme, som I har mig. Jeg vil bare gerne sige tusind tak til alle dem, som stillede mig spørgsmål inde på min Instagram. Jeg vil meget gerne lige hoppe ned og følge den, hvis I ikke gør det i forvejen. Men jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gad så meget på den her video. Hvis I gør det i forvejen, må jeg selvfølgelig meget gerne like og lide og kommentere, så må I have det rigtig dejligt. Godnat og sov godt, eller godmorgen, hvis I ser den her video, når I vågner. I hvert fald, I må have det rigtig skønt, til at vi ses igen. Hej hej!